bare så enormt vigtigt at få sagt tak til dem, der gør den her kæmpe, kæmpe forskel for os. Jeg er så stolt af de folk, der arbejder på SSP, og jeg er så glad for, at vi kan have aftener som den aften. Succes er jo både, at du har nogle gode kollegaer. Succes er også, at vi laver nogle penge, så vi kan udbetale løn, og vi kan ligesom gøre det, vi er der for. Så vil jeg sige, at det er sådan en boble. Altså ikke sådan en gammel en, men sådan en ny, flot en. Sådan en, der har fornyet sig og bare stadig ser super godt ud og kører godt. Det DNA, som vi alle sammen har, det er ejerskab. Det er ejerskab på det, som vi arbejder med i vores hverdag. Fælles for dem alle er, at de er ordentlige. De er gode mennesker. I er gode mennesker. Så var det Lince Kessler og hendes BH. Det går ikke. Jeg synes, I alle som en gør en kæmpe forskel. Og man bliver helt rørt nogle gange, når man ser, hvordan I behandler de folk, der kommer og besøger os. Når man er ansat i SSP, så skal man besidde positivitet og engagement. Og smil, selvfølgelig. Jamen, så er man nødt til at være en person, der er serviceorienteret helt ind til benet. Det fedeste ved at være i SSP, det er, at der aldrig er to dage, der er forskellige. Ens. Det bedste ved at være ansat i SSP, det er, at vi rummer alle. Vi har plads til forskellighederne, vi har plads til den enkelte, og vi har plads til fællesskabet. Man sørger for, at oplevelsen fra start til slut er en fuldendt oplevelse, som giver dig noget med, når du forlader vores steder. Der er altid udfordringer. Så var det en spækhugger. Helt sikkert en spækhugger. Sådan må jeg fucker. En spækhugger er jo et fantastisk rovdyr i sig selv. Men i flok er det jo endnu farligere. Der er faktisk ikke begrænsning for, hvad spækhugger kan gøre, hvis de løfter i flok. Drømmen er, at det skal være en livsstil for os alle sammen. At vi ikke bare har et arbejde for at tjene penge og for at få smør på brødet, men at vi rent faktisk lever de værdier, som vi for nylig har rullet ud. At det bliver en del af os, alle sammen. The best part of the journey, det ryger tilbage på vores værdier. Det handler om, at en af værdierne er, I can make a difference. Og det er det, medarbejderne de gør. The best part of the journey.